Hvad så, gutter og gønner? Spyridon her, og velkommen til gutterne og gønnernes Super Søndag! Hvis I ikke allerede ved, hvad gutterne og gønnernes Super Søndag er, så er det altså den dag, hvor jeg spørger jer, gutter og gønner, om at lægge så meget feed, like, favorites, kommentarer, hele pivetøjet på den her video, eller flere videoer, jeg lægger op den her dag her, for at vise YouTube, hvor meget gutter og gønnerne de betyder, og hvor meget de danske YouTuber og ikke også egentlig kan præstere og så videre. Så like, favorite, kommenter, som sagt, gør alt hvad I vil. Spam kommentarsektionen med lige hvad I vil. Og fortæl det videre til andre folk, som ikke kender til det i hvert fald. Som noget nyt, jeg har begyndt at så kalde den her dag her for gutterne og gutindernes supersøndag, i stedet for gutternes supersøndag. Der var nogen, der mente, at det var sådan lidt, og jeg kunne også godt se det selv, at det var sådan meget sådan, jamen, så er det kun for drengene, eller hvad? Men jeg vil meget gerne have pigerne med også. Det er jo klart, der er også gutinder, som ser med på det her, på den her YouTube-kanal her. Og de er selvfølgelig ikke undgås. Så jeg ændrede navnet til det. Det var sådan lidt, jeg ved ikke hvorfor det startede med bare gutternes, men det lød åbenbart bedre, når det var sådan kortere. Men gutterne og gutindernes Super Søndag, den er også top nice. Nå, men pointen med den her dag her, det er også som sagt, at jeg lægger en eller anden video op, som en eller anden fuldstændig random, hvad nu end det nu skal være. Og som det faktisk skete i går til livestreamen, så ramte vi de 300 abonnenter ind på Facebooken, altså min Facebook-fanside. Og der havde jeg lovet, at lige så snart vi har gjort det, så vil jeg lave en setup-video, altså en video over sådan, hvordan bor jeg, og hvilke ting har jeg sådan lidt at rode med osv. Jeg lavede en, der ikke var så detaljeret igen i kanal update 2 eller noget stil, men det er sådan way back. Det er mange, mange måneder siden, så. Men nu laver jeg en helt fresh, fuldstændig fra starten af, viser hele rummet sådan fuldstændig i detaljer, hvad er det egentlig, jeg har i mit rum, og hvad er det, det fortæller om mig, blandt andet. Og selvfølgelig også noget om YouTube, sådan lidt af hvert. Så det er rigtig fedt. Men hvis I ikke allerede, dem som ser med nu, hvis I ikke allerede er en del af den her Facebook, altså den her fanside her, så kan I klikke på den der ikon der, og så vil I kunne se den her side her, og så vil I derinde ligesom komme ind og så se alle de her nyheder og beskeder og så videre, alt muligt opdatering og så videre, som jeg lægger ud. Altså det er altid der, jeg lægger det først, inden jeg lægger det på YouTube. Så hvis I er inde på den her Facebook her, så vil I i hvert fald få nyhederne hurtigst muligt i hvert fald om alt, hvad der foregår i mit liv og sådan lidt af hvert. Så gør jeg selv den tjeneste, og så lige gå ind, ikke også, altså, og få liket den side der, fordi at det er altså helt klart det værd. Det vil jeg så sige i hvert fald. Nå, men som sagt, nu skal vi i gang med den her setup video her, så jeg skal lige have kameraet med her, så nu skal I se, vi skal lige starte et sted nemlig. Nu er vi klar til at vise det her setup video her for mit værelse og så videre. Som I kan se, det er ikke voldsomt stort. Det er kun et par meter eller to eller sådan noget stil, så. Men der er nu hyggeligt nok. Jeg kan lide det, der jeg har min egen seng her. Det er nok noget af det første, jeg ligesom kan vise her. Min fine dobbeltseng her, som jeg lige kan lægge ud, jeg kan sådan åbne den her agtigt, og så kan jeg lige sådan lægge den ud, og så er der dobbeltseng, og så kan jeg bare kaste mig på, og så kan jeg ligge og, hvad hedder det, rulle rundt og tonse, ikke tonse rundt, men rulle rundt, og sådan i sengen i hvert fald, når jeg skal sove, det er sådan, det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide at have så meget plads som overhovedet muligt i hvert fald. Som sagt, det er sengen i hvert fald, og sådan noget sengetøj, det ligger sådan her indenunder, agtigt, det ligger her indenunder. Så har jeg et lille bitte arbejdsbord her, med egen lampe her. Hey, hvor sejt. Nå, og lidt ting, som min lillesøster har lavet. Hun lavede blandt andet det her bed her, og så har hun også lavet den der vist, og den der. Det er sådan lidt, det var den engang, sådan, da hun var mere kreativ, eller ikke fordi hun er kreativ nu, men der var et tidspunkt, hvor hun sådan gik meget op i at lave gaver til mig og så videre sådan. Så det er sådan klart ikke også sådan det der søskende, hvad hedder det, kærlighed-agtigt noget. Så er der nogle plakater herovre, sådan lidt, I skal lige prøve at se her, prøv lige at tjek den baggrund der, den der sorte farve der, man, der er
Kæft mand, det er altså bare nice. For der er altså ikke noget, der er lige så godt. Og de her tegnestifter, mand. Kæft, prøv lige at tjekke de her tegnestifter der, mand. Øj, ja, prøv lige at tjekke de tegnestifter. Jeg skal lige prøve, at jeg kan zoome ind på det. Øj, jeg kan ikke engang fokusere på det. Fuck, de er da bare nice. De skinner bare og det hele, og de sidder bare så nice til det sorte der, mand. Altså. Så det, den er jeg rigtig glad for, den plakat der. Så har jeg en anden plakat her. Det er sådan en graffiti plakat, stort set. Det er sådan, de her ting her, sådan, og mønster og så videre, det er lavet udelukkende af graffiti-maling. Det var noget, jeg fik i Polen, tror jeg der. Jeg var på et tidspunkt dernede sammen med nogle venner og sådan lidt. Og så kom vi forbi sådan et, en plads, hvor der var nogen, der var i gang med sådan et graffiti-værk. Og så var de lige gået i gang med den her. Og da de var færdige med den, så tænkte jeg bare, den skal jeg have. Så den tog jeg, den købte jeg så hurtigt som muligt. Jeg gav sådan, jeg ved ikke, 40 danske kroner for den, sådan noget. Det var pisse billigt i hvert fald, det var mega nice. Så kan I se her udenfor, hvad hedder det, det er, hvad hedder det, simpelthen bare vores udestue, eller ikke vores, ja, vores udestue her i hvert fald. Der plejer vi normalt at sidde om sommeren dernede, og rigtig hygge. Der bliver sindssygt varmt dernede af en eller anden grund. Men det er så på grund af de her sådan, tagelementer og så videre, det, altså, så skinner solen på, og så bliver det bare forstørret, eller ikke forstørret, så bliver det bare styrket sådan gange 10 eller sådan noget. Det bliver virkelig som en sauna derinde om sommeren. Men det bliver også pissekoldt om vinteren, så det er meget sådan lidt sjovt. Så det virker både som fryser og en sauna, så det er sådan et. Som sagt, vores have er ikke særlig stor. Det er rækkehus, vi bor i, hvis det var noget, sådan I burde vide i hvert fald. Det er sådan lidt i udkanten af Aalborg, noget der hedder Gu. Og ja, det er sådan lidt, det er sådan okay hyggeligt det her område i hvert fald. Som sagt, lille have i hvert fald, den ser ikke så vild ud lige nu i hvert fald. Den ser ikke så fancy ud lige nu her på det her tidspunkt af året. Men altså det, kan man sige, det gør andre haver så heller ikke jo. det skal nok blive bedre sådan. Vi har planer om, vi havde sådan en kæmpe stor grantræ, hvis I kan se. Der er sådan en stamme dernede, sådan, jeg kan lige prøve, at jeg kan zoome den ind på den. Der er sådan en stamme der, hvis I kan se den. Der stod et kæmpe stort grantræ på et tidspunkt, den sådan gik sindssygt meget op her måske, cirka, eller sådan en stil, op til toppen der, ikke også. Det var voldsomt besværligt også, fordi at få den ned også, men altså, vi fik ned heldigvis på, og den skygger også for en del af græsset og sådan lidt værd, så der var meget af det, som der blev meget mosset og sådan lidt, der er vist også lidt mos, tror jeg der, men det blev meget sådan lidt nederen, det der græs der i hvert fald, sådan omkring, grænset der i hvert fald. Nå, men nok om haven der nu. Nu skal vi også lige have sådan restet tingen her. Der er nogle billeder heroppe er der nogle billeder af klassekammerater og så videre. Jeg har ikke lige lyst til at vise dem, fordi der er ingen grund til at nogen de ligesom bliver krænket på nogen måde i hvert fald. Sengen havde I som sagt set. Så er der min reol her. Med en masse spil på. Jeg har altid været rigtig, rigtig glad for sådan spil og brætspil og sådan lidt af hvert. Generelt så er det nyeste, ligesom det jeg prøvede mig om, ikke også, det er sådan noget som Magic. Yeah! Det spiller jeg sådan hver mandag, nede i sådan en lille bitte butik, der hedder Dragon's Lair. Jeg regner med, den er de fleste steder i landet i hvert fald. Så der hygger jeg mig nogle gange og spiller lidt i hvert fald. Har samlet en masse kort i hvert fald gennem tiden. Det er ikke kun skrammel det der. Der er nogle gode kort og sådan lidt imellem. mere lort. Gammel skærm. Den skærm som jeg bruger faktisk, det er min lille søsters, fordi hun ikke selv har en stationær lige PC. Så jeg har lånt den her skærm her. Jeg ved ikke hvad der skete. Åbenbart den er støvet i hvert fald. Det er helt sygt. Wow. Der er i hvert fald det der med at, jeg ved det ikke, en eller anden grund, så når man sætter den til sådan til en forbindelse, altså til computeren og så videre, så vil den ikke reagere, så kommer der ikke noget billede overhovedet, men du kan godt sende den til, altså du kan godt sende den som TV, ja, det er så mega ondt. Så har jeg en støvsuger her, så er en jeg fik, hvad hedder det, her i julegave, så den har jeg, når jeg skal til at flytte hjemmefra i hvert fald, så det er ikke noget, jeg skal til at tænke på. Jeg har en masse køkkenting og sådan lidt af hver, har noget, en masse knive sådan lidt af hvert. Jeg har en pizzaskærer, det skal man jo bruge, ikke også, når man flytter hjemmefra og er studerende. Jeg har nogle glas, et serveringsskåle. Jeg har det her shoe, det er så
Så noget grydesæt, jeg ved ikke om I kan se det. Jo, I kan se, nogen ser det i hvert fald. Så har jeg lige lidt fade og sådan lidt af hvert og andre gaver og sådan lidt, jeg har fået sådan gennem tiden. Både sådan som studentergaver og julegaver og fødselsdagsgaver og sådan lidt af hvert. Så ja, som sagt, her er SvampeBob også. Hvis I ikke allerede har hørt om sådan historien om, hvorfor jeg har fået SvampeBob, det er noget med en ferie nede på Kreta, hvor at han sad i en sådan en automat, sådan en maskine i hvert fald, og med sådan en klo, og så skulle man samle den op eller og få den ned i hullet. Men der var en fejl med den her, hvad hedder det, spillemaskine her. Åbenbart, så når du fik fat i noget, så tog den det hen, og så gik den over i et modsat hjørne af hvor hullet var, så det var så meget svært at få fat i nogen overhovedet. Men det lykkedes mig alligevel efter mange forsøg at få en, jeg tror det var en ben i hvert fald, eller den ene arm, over en, hvad hedder det, over sådan en kant der ved hullet, og så fik jeg sådan i hånden hele vejen op gennem maskinen. Jeg er sådan meget, hvad hedder det, sådan meget mobil, så jeg kan få, altså de fleste, hvad hedder det, lemmer sådan lidt, kan jeg få sådan drejet og twistet sådan lidt, så det var muligt for mig at lige få ham hævet ud derefter. Det var fandme, det var rart, synes jeg. Så han er altid fået lov til at sidde her i hvert fald med en lille bitte øl her. Altså Tuborg, ikke også? Altså. Det skal det være, ikke også? Altså. Det er det, han bedst kan lide. Det er også det, jeg bedst kan lide. Så det tror jeg også, han er rigtig, rigtig glad for i hvert fald. Så har vi andet sjov. Bamser, noget Lego. Hvorfor, hvem har ikke prøvet Lego? Det her, det var faktisk min første bamse. Bamse Blå, kaldte jeg ham. Han er ikke så, hvad hedder det, nej mere, han er sådan lidt støvet, sådan lidt og bidt i og sådan lidt af hvert og ødelagt. Men han er stadig en bamse, han er stadig fin nok. Han får lov til stadig lige at være sådan her i på værelset i hvert fald. Men indtil, når jeg nogle gange flytter hjemmefra, så regner vi med os, så i familien her, så sætter han ind i en glas montre, så kan han stå. Så kan han sidde derinde, og så kan jeg have mit navn citeret derinde under sådan en stil. Mere Lego drikkepenge, hvis I har lyst til at give bidrag, så kører I bare lige den her cola. Ej, altså det behøver I ikke, altså uden behøver I ikke. Masser af bøger og regnskaber og sådan lidt af hvert, som jeg holder øje med. Jeg har en lille kaffekop op, som jeg har fået af min lillesøster, når jeg engang skal til at studere. Det bliver rigtig rart, sådan lige, og så kan man lige komme i gang igen. Så er der pakken her for den her webcam her. I kan også lige få lov til at se webcamen lige om lidt i hvert fald. Jeg gav ikke så meget for det, så det var rimelig rart. Og det virker, som det skal i hvert fald. Det er sådan et C310 Logitech HD webcam fra Logitech. Det er rimelig nice i hvert fald. Det er gode penge. Det er helt klart. Oh shit, nu falder det kraftigt meget ned. Nu skal jeg ikke. Hvis man tænker, de falder også fra hinanden her. Åh oh, nej, Bamse Blå, han er faldet ned fra gulvet. Kom så. Du må ikke komme til skade her. Velkommen til skade her. Okay, prøv lige øjeblik. Prøv lige øjeblik. Ja, I lige 2 sekunder. Så, vent lige lidt. Det er fordi, vi skal snart til at spise frokost, sådan det værd, så jeg skal lige skynde mig lidt. Så vi skynder os lige lidt. Vi var i gang med at spille masser af bøger, også regnskaber, stile, hvad nu jeg har gemt. Ja, Magic havde I set, men det her havde jeg også. Jeg har en masse sådan materialer, noter og så videre fra min gymnasietid. Jeg læste sproglig, så jeg havde også fået mig sådan en spansk-dansk ordbog dertil. Den her, hvis der er nogen af jer, der er på gymnasiet nu i hvert fald, på det STX, på dansk, så den her, den er altså bare gud, den er altså bare konge. Altså man kan ikke klare sådan en, hvad hedder det, uddannelse, eller dansk A, uden den her i hvert fald, fordi den er virkelig, der er så meget. Der er så meget information i den her. Altså det var kun på den, alene på grund af den her, at jeg fik et 10 i min sidste eksamen, altså i dansk mundtlig, så det var jeg rimelig glad for. Så den har jeg også i huen skrevet, så det er stærkt tilfreds med. Nå, så lad os lige komme over her. Det er umiddelbart det sidste, tror jeg. Vi havde selvfølgelig også den her mega smart plakat her, ikke også? Med det her fucking nice badekar, mand. Wow, prøv lige tjek det, ikke også, mand? Og hvordan vandet det rinder ud, og der er ikke noget vand, der går til spild og så videre. Sådan et badekar der, det vil jeg fandme gerne have, når jeg kommer hjem, når jeg flytter hjemmefra, mand. Det er da bare lige sagen, ikke også? Det skal ikke være det i hvert fald. Der var også noget herovre, nemlig. Trøjer fra FDFA.
Vi har sådan nogle kurser om det der, hvis I ikke ved, hvad det er, så er det sådan et mærke fra sletten. Og det er et kursus, der er om foråret, om efteråret, hvor seniorer, altså sådan nogle fra 15 til 18 plus, kan komme og råhygge sammen med andre seniorer og have en knaldgod uge sådan i påsken eller efterårsferien. Det er så nice og hvad hedder det, at være med på sådan nogle ture her. Ovenfor her, der har jeg også lige et billede af den første tur, den første slette tur jeg var på. Det var også bare mega nice. Vi var sådan superhelte og så videre. Jeg har faktisk også kappen her, så superhelte akademiet. Det var tider simpelthen. Så har vi også Panic at the Disco, altid stor fan af deres musik. Den er rigtig god, synes jeg. Og ja, det er ikke så nødvendigt. Opsatstavle med alt muligt, som hvad jeg skal, og FDF, og shrup da rup, og postkort, og hvad nu andet lort, det er sådan, der er lidt random, sådan lidt værd. Her er en kæmpe stor plakat af Knossos Paladset, nede på Kreta. Det købte jeg dernede, da vi var nede og se det. Det er det her palads, det er fra Mykens tid, hvis der er nogen, der ved, hvad det er. Det er sådan gammelt antik, hvad hedder det, antikens tid, græken, græstid og så videre, så det er ikke noget, I behøver sådan at vide så meget om, men det er i hvert fald en plakat derfra i hvert fald, den har jeg brugt rigtig meget om, den synes jeg rigtig meget om. Her er den her, sådan en lille bitte holder her, hvor jeg har lidt CD'er i her, det her, det er så broke her, så jeg skal helst ikke rykke i det for meget, for ellers så går det, falder bare sammen. Jeg har et stykke tape her i, der er sådan en holder her, sådan, fordi den her, den er også bare broke. Her er normalt, her, den her, der, lige på det her plads her, det er hvor jeg normalt har mit kamera stående, når jeg skal optage, når jeg skal stå sådan her, og så skal jeg kigge den der vej, eller så skal jeg stå derovre af, hende med samme bob. Ja, hvad skal man bruge den til nogle gange? Det, jeg ved ikke, jeg har nogensinde brugt den i mit liv. Lorteøl. Den har fået lov til at stå her i hvert fald. Hey, Aalborghus. Badget. Andre sjove ting. Landslejer. FDF. Magic. Bla bla. Alt muligt. Blå bog fra Aalborghus. En statuette fra en tid, da jeg lavede videoer. Jeg ved ikke, om den kan fokusere. Det tror jeg ikke, den kan. Der står i hvert fald Multimedieprisen 2008. Jeg har lavet nemlig sådan en kortfilm på et tidspunkt. Det var meget fedt i hvert fald. Det er ikke så nødvendigt i hvert fald at vide i hvert fald. Men det var rigtig fedt. Det var rigtig god tid for mig i hvert fald. Nå, lad os komme til den sidste reol her i hvert fald. Masser af lort, tilbehør sådan til computer og PlayStation 1 tror jeg også ligger deroppe. Også igen glas og lidt af hvert, sådan, som jeg har fået sådan til, når jeg skal flytte hjemmefra. Der er også lidt der i hvert fald en masse lort og mobilpakker og sådan lidt af hvert. Igen mere lort til, når jeg flytter hjemmefra. Gameboy også, og Gameboy Advance. Så er der en masse film og en masse spil i hvert fald, som jeg har købt sådan gennem tiden. Jeg har Spore, som hvis der er nogen, der er i tvivl om det. Jeg har Spore, men jeg gider ikke rigtig spille det i hvert fald. Ikke sådan optaget, fordi Brian from Denmark har sådan spillet det stort set. Og jeg brød mig ikke så meget om spillet igen. Jeg blev meget skuffet, da jeg prøvede det, fordi det var sådan lidt, det var ikke rigtig det, som jeg havde forventet. Så en masse andre spil, også sådan Civilization også. Det er yndlingsspil, mega meget yndlingsspil. Og selvfølgelig en masse film også lidt af hvert. Så er der min printer og min router. 23 slots. Larmer en lille smule, men den virker i hvert fald. Den er rigtig, rigtig god til, når jeg skal til at lave sådan en LAN-party, sådan lidt af hvert. Printer som sagt. Og mere lort. PlayStation-spil. Yay! En masse styks og lidt af hvert her, som bare ligger og flyder. Sims 2, som min lilleste normalt spiller. Endnu mere film. PlayStation her. Den står her. Den helt gamle. Det er så ikke den flade der, men den helt gamle der, som jeg har købt, eller jeg tror, nej, jeg har ikke købt, jeg har fået den i gave på et tidspunkt, for lang eller lang tid siden. Jeg spiller ikke rigtig så meget på den, men altså. Kamera, gamle kamera, det virker så ikke rigtig længere. Sjov badge. Så har vi lidt
inventar, lidt sjov, lidt random. Den næste, det fik jeg den her, da jeg blev student. Så en studentist, de der optimister, så det bliver en studentist. Tænder, hvis jeg skal besøge min bedstemor, I don't know, fucking no. Den kan man altid bruge, de her sjove nogle her. Høhøhø. Termokan, mega smart. Man kan putte vand i, og så kan man holde det koldt eller varmt. Eller det kan jo for eksempel også være kaffe eller sådan noget. Du kan holde det varmt i helt vildt lang tid, så det bare. Så det er den er vildt vildt brugbar, når man skal ud på sådan nogle ture, sådan nogle lejre og sådan noget videre. Endnu flere penge, der bare ligger og flyder. Også meget lort. Briller, solbriller, det skal man jo have. Spritus, som FDF'er, så skal man have det. Lommelygt, ja selvfølgelig. Og alle mulige lort. Godt, så kan I få lov til at se her, det er sådan, det sidste i hvert fald. Det her, det er sådan mellem mit setup for min computer. Der er ikke særlig meget i hvert fald. En bitte skærm, den er ikke voldsomt vild i hvert fald. Jeg skal have næste gang jeg sådan når jeg engang får tid, eller så skal jeg spare sammen til en ny skærm, i hvert fald sådan en mere sådan widescreen skærm. Jeg skal også have mig en ny ekstern med en masse plads på, så jeg kan få optaget en hel masse, i stedet for at jeg skal vente sådan på at have gjort noget film færdig. PlayStation Stick, hvis jeg nu havde lyst til at spille. Her er min webcam, som sagt. Det her C310 her, det er meget brugbart i hvert fald. Det kan stå stort set alle steder i hvert fald. Det kan både sidde her, og det kan sidde heroppe på min computerskærm. Så der, det er rigtig fancy. Creative, jeg er rigtig, rigtig glad for Creative produkter. Der har jeg jo også det her headset her fra Creative. Det her Fatality. Så det er rigtig, rigtig nice. Øl og plukker, det skal man bruge også. Både til cola og øl, hvad det nu end er. Og den anden også, højtaler selvfølgelig, telefon. Noget der fortæller om, hvad fanden jeg er egentlig. Navnet det står faktisk for den stridbare. Eller sådan en meget viljehandlende, eller meget viljestyrkende, viljestærk person hedder det. Så er der controller her, som jeg viste i går til livestreamen. Lys, hvis jeg mangler det. Det er faktisk også lys heroppe i loftet her, hvis jeg nu engang skal bruge mere lys. Så, og knapperne sidder selvfølgelig lige herover, så kan jeg klikke her. Og her så kan jeg fuck mit liv, hvis det er, jeg gerne vil slukke en computer. Nå, så kan vi se her. Flere studentergaver, taske normalt, der er pakket med kemiting og så videre, når jeg skal til. Hvad skal jeg studere og så videre. Min stol, den er ikke så fancy igen. Jeg plejer normalt at have sådan en rød, stor kontorstol. Den står inde i min lille sted lige nu. Lammeskind faktisk, det er ikke det lammeskind, som jeg har købt på et tidspunkt. Det er vist samme tidspunkt, jeg købte i Polen. Det har jeg været rigtig, rigtig glad for i hvert fald. Det gør i hvert fald, at stolen er lidt mere, lidt rarere at så sidde på i hvert fald. Så har vi flere spil. Som jeg viste også gennem livestream her. Jeg ved godt, der støver en lille smule. Sådan en lille smule, det er ikke voldsomt. Så er der subwooferen. Nogle flere spil, der står herinde. Og så kan I se, her er min computer. Det er en computer, jeg selv har sat sammen. Eller min far har hjulpet mig en del i hvert fald. Næste gang jeg skal have en, så gør jeg det selv. Fordi han bruger sådan et par gange i hvert fald. Men det er så lige meget. Som sagt, det er en masse dele, der er blevet sat sammen. Kassen, det kan godt være, at der står Asus på siden af den her holder her, eller sådan noget stil. Det er altså ikke en Asus computer. Nu bliver der godt nok rimelig lyst herinde i hvert fald. Så nu må I kunne se mere kraftigt i hvert fald. Hvad fanden det er, det handler om, der er herinde. Jeg ved ikke, om billedet sådan bliver meget, meget dårligt, men det kan da godt være, at jeg lige skal herover, og måske lige gøre noget ved det her lys her, fordi det var da fucking nederen egentlig. Godt så, nu tror jeg, vi kan se, hvad der er, der sker. Godt så. Så, jeg vil bare lige hurtigt vise, hvad indmaden er i computeren i hvert fald. Der er en, den er også støvet lige nu, så jeg skal faktisk have gjort den ren her. Når man støver sådan en her af, her, så bruger man, vi skal have sådan nogle vatpinde. Jeres mor bruger den som regel til lige sådan at noget mascara og makeup sådan rigtigt. Men man kan bruge sådan en vatpind til lige at sådan komme ind her de forskellige steder her. I stedet for at man skal sådan sidde og pille det af sådan noget.
Men snak, det er en AMD processor, AMD Phenom, dual core, eller nej, hvad hedder det, quad core, altså fire processorer i en. Så den kan trække en hel, i hvert fald. Det er 2,3 GHz. Det kunne selvfølgelig godt være bedre, men det er fint nok for nu. Så er det et MSI motherboard, hvilket jeg sådan er okay tilfreds med. Jeg ved, at der er bedre derude i hvert fald, så det skal jeg have set på i hvert fald. Men det var fordi, at den passede fint nok sådan med resten af udsættet, eller hvad hedder det, med udstyr osv. Som I kan se, så er der 1, 2, og altså udover selvfølgelig blæseren på processoren, og selvfølgelig strøm her, som I kan se her inde under. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jo, det kan I nok godt. Så er der altså også to blæser her. Det gør altså, at det bliver lidt køligere herinde i computeren, så kan arbejde lidt bedre. Men den larmer også en lille smule mere. Den her til tid, jeg tror det er den her blæser, eller også den her blæser, der til sidder sætter sig fast. Og så laver den sådan en lyd, og så skal man sådan banke lidt på siden af, for at få det til at virke igen. Det er sådan lidt meget fucked. Så, som sagt, hvis I kan se her, der er sådan nogle blå styks herinde i hvert fald. Sådan en blå ram her. Og det er Western Digital, tror jeg det er. Jeg er ret sikker på, det er det. Det er sådan nogle HyperX, hvad hedder det, ram. Og der er som sagt fire styks, og de har to. Jo, de har to i hver. Så jeg har 8 GB RAM. Så jeg har masser af hukommelse, som en computer kan bruge af, uden at det skulle være noget problem. Der er selvfølgelig en driver, et disk der. Jeg har forsat en hvad hedder det, for nylig har jeg forsat en ny harddisk i, så jeg har lidt mere plads. Det her det er så den originale, det her så det er den nye. Så nu har jeg lidt mere plads til at optage på. Og det er klart, når man bruger fraps til at optage med, så skal man helst have en anden harddisk og så smække det over på. Det er derfor, jeg også gerne vil have råd til, eller få købt mig en ekstern harddisk sådan med nogle terabyte og sådan noget stil, så jeg kan få optaget en masse over på det. Det sidste stort set, det er grafikkortet. Det er et AT Radeon HD. Jeg tror det er 9650 versionen serien. Jeg kan ikke helt huske det, men det er 1 GB i hvert fald. Det er et okay gammelt grafikkort, uden tvivl. Men det virker stadigvæk. Det kan stadig køre altså de fleste spil i spillet. Så det er ikke så stort som det er ikke så et stort problem i hvert fald at spille spil. Så jeg er okay tilfreds i hvert fald. Det er klart at jeg kan smække mere i, hvis det er, eller gøre noget ved det. Næste gang jeg ligesom skal have opgraderet computeren, så skal jeg stort set have opgraderet, hvad hedder det, motherboardet. Det skal være lidt hurtigere, og processoren selvfølgelig. Og så kommer det hele ligesom også med. Så det er mange penge, der ligesom skal investeres der i hvert fald. Men jeg regner med i hvert fald på et eller andet tidspunkt at kunne gøre det. Men det bliver ikke stort set nu i hvert fald. Det hele er stort set der i hvert fald. Så det er sådan set det. Jeg tror, jeg har... der er sgu da også kommoden her. Jeg tror ikke, det er bare lige sådan hurtigt for at nævne, at det er der, hvor mit tøj er. Der er ikke så meget tøj. Så det er sådan lidt. Der er sådan lidt bukser, underbukser og gokke, sokker og ekstra papir. Ej, sludder det. Trøjer er sådan lidt af værd. Så der er lidt af værd. Så jeg tror sådan set, jeg har vist det hele. Så det var sådan set det. Det var sådan set stort set det setup, som jeg har. Hvis der er noget, som I er i tvivl om stadig efter den her video her, så må I meget gerne skrive en kommentar. Men jeg har ikke sådan set andet end at sige tak, fordi at I vil se med den her søndag dag her. Jeg håber at I stadig vil støtte Gutter og Gorillernes fællesskab. Så det var Spørgedåren her. Vi snakkes ved senere, gutter og grinner. Hej!